Midttrafik præsenterer Buskunden. Han er cool. New York-style frisyr fra Salon Mogens. Outlet gummisko med dobbeltknude. Old school vindjakke med lynlås. Han er populær på jobbet. Kæresten er fra Paraguay. Hun elsker hans gummimadpakke. Han kan lide at overraske. 11'eren eller 13'eren. 11'eren eller 13'eren. Sådan er buskundens liv. Fantastisk. Se bare. Der fandt han lige en 5'er. Og se lige der kommer bussen sørme. Tag mig til verdens ende. Du kan komme til Lystrup, kan du? Hvis du også drømmer om et fantastisk liv i bussen, så skynd dig at finde en bus og køb en billet med flotte tal på. Midttrafik. Vi skal nok køre dig.